At JCD de kan være med til at facilitere det her netværk, det betyder rigtig meget. Det er til stor inspiration at høre, hvordan andre bruger systemet. Og man kan ikke vide alt om systemet, ligegyldigt hvor meget man arbejder med det. Og så synes jeg, at der er en stor fællesnævner, det er, at mange af dem, der bruger det her, i hvert fald på det her attraktionsniveau, vi er her, der er ikke mange, der har sådan decideret IT-medarbejdere ansat til kun at sidde med det i dagligdagen. Så vi har også behov for at lære nyt om systemet. Ikke kun fra JCD, men især også fra vores kollegaer i branchen, som vi kan læne os op af. Når vi deltager i JCD Retail netværksmøderne, så har vi mulighed både for at spørge ind til nogle af de ting, vi sidder med i hverdagen. Vi kan høre noget om, hvad er det, der kommer fremadrettet, og vi kan også spare med hinanden. Og det er især det sidste, jeg får rigtig meget ud af, fordi vi kan høre noget om nogle af de samme, som ligner os. Hvad har de her udfordringer, og hvordan har de løst det? Vi får altid gode input med hjem fra de her netværksmøder. Små fif og detaljer til vores brug i dagligdagen, men også større ting, som vi kunne tænke os, der blev udviklet på og arbejdet med fremadrettet. Min fornemmelse er, at der bliver lyttet til det, som vi sidder med, og som vi har brug for at blive udviklet, og der også sker noget. Der er der allerede flere af de ting, som jeg ønskede mig, da vi fik systemet, der er kommet igennem, så det er ret fedt. Det har stor værdi for os, at vi kan være med til at udvikle det i den retning, som vi gerne vil, fordi at vi er jo ikke en almindelig forretning som sådan, når vi er en attraktion. Og det er vigtigt eller lækkert for os, at der bliver taget hensyn til de ønsker, vi har. Jeg synes, der er et godt samarbejde mellem JCD og os, der bruger det. Altså en enorm god dialog imellem os, som gør, at vi kan få udviklet nogle af de ting, som vi har brug for.